Hvad så sammen? Velkommen tilbage. Jeg håber, at I som altid har det pisse fedt. Jeg beklager, at den her kommer vildt sent ud, men jeg havde fuldstændig glemt, at jeg skulle filme Wednesday Vibes. Og min hår er ret all over the place i dag. Jeg ved ikke rigtig, hvad der sker, så det må jeg altså bare lige være over med. Men jeg prøver at få den her kørt lidt hurtigt igennem, så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang med at høre nogle fede sange. Og hvis I ikke ved, hvad konceptet er, så står det nede i beskrivelsesboksen. Og jeg ved, at min far han har glædet sig rigtig meget til det her afsnit af Wednesday Vibes, fordi der er to sange. Som jeg faktisk har fået af min far, eller hvad man nu siger. Så ja, kæmpe shoutout til Daddy Olsen. Men første sang han fandt var en, der hedder This Ain't Love featuring Andrea Martin. Så giv den en lyt, den er fucking lækker. Også en min far han har fundet. Den hedder Always There og er lavet af Alex Metric. Den har en ret lang intro, men når den først kommer i gang, ikke, så er den bare gudeskøn. Det er jo fuldstændig sindssygt. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har brugt den i en video endnu, men hvis ikke, så bliver det nok en lookbook, jeg kommer til at bruge den her i. Så giv den et lyt. Shoutout, det er Shaugust 1. Det er Ej, hvad sker der, for jeg blev ved med det? Okay. Det er et shoutout til August. Og jeg synes bare, I skal gå ind og følge ham på alle sociale medier som overhovedet muligt. Det vil være linket ned i beskrivelsesboksen og alt det der fis. Skideskøn fyr, så han er bare pissedygtig til det, han laver. Men han anbefalede mig at høre den her sang, fordi vi fandt ud af, at vi har meget samme musiksmag og sådan noget. Og den hedder altså Man X Woman. Der er ikke andet at sige om den her sang, end at den bare er definitionen er fucking lækker. Seriøst, det første drop, der kommer, ikke? Og men I fatter slet ikke, hvor mange gange jeg har hørt den her sang. Det er fuldstændig sindssygt. Jeg har bare hørt den replay og replay og replay og replay, så lyt til den. That your body is on my... Fjerde sang, den er lavet af Jerry Falk, og den hedder To My Soul. Den er lidt mere chill end nogle af de andre. Og så har den sådan et, jeg ved ikke hvad de der hedder, sådan nogle. Okay. I må bare høre den, jeg kan ikke forklare det, okay? Så ja, giv den et lyt. Femte og sidste jeg vil dele, det er nok den sang, jeg har hørt allermest. Fordi den er overdrevet sådan. Den er fucking chill, og den er bare... jeg ved det ikke. Den er bare chill, ikke? Den hedder i hvert fald Beneath the Grapevine, og jeg synes i hvert fald bare, at I skal give den en lyt. Og så bare... Det er sådan en rigtig god koger-sang, hvor man bare ligger i sengen sådan der og koger, og... Det er også en god sang at danse til, men det er også en god sang at lave lektier til, og ja... Bare lyt til den, ikke? We're under the grapevine, pouring whiskey. We're under the grapevine, rolling trees. Det var det for denne måneds afsnit af Wednesday Vibes. Hvis du ikke har set alle de andre afsnit, så er der lavet en playliste med nede i bunden. Eller ikke nede i bunden, men nede i beskrivelsesboksen. Glem ikke at skrive ned i kommentarerne, hvilken sang eller hvilke sange, der var jeres yndlings for det her afsnit. Og indtil vi ses næste gang, så håber jeg selvfølgelig, at I får det pisse fedt. Hej hej!